Efter succesen med Salling Rooftop, hvor mere end 4 millioner gæster gennem årene har besøgt stedet, har det været et ønske fra direktøren for Salling Stormagasiner, Marianne Bedsted, at udvide arealet på taget med en have, Salling Roof Garden. Snoren blev klippet af Karin Salling fredag den 17. juni, hvorefter de mange fremmødte gæster straks tog haven i brug. Så nu har vi Roof Garden, og det er helt fantastisk. Har du selv haft mulighed for at gå en tur i haven, sådan inden den officielle åbning her i dag? Ja, jeg har været heroppe et par gange og set det, og vi havde den uofficielle åbning i går, og det synes jeg var en rigtig god oplevelse. Er der nogle særlige ting sådan ved den her have, du gerne vil fremhæve? Ved du hvad, der er rigtig mange ting, jeg gerne vil sige. Men Jeppe Heim, hans bænke er en rigtig god ting, som er kommet her i Roof Garden. Den sætter lidt farve på, og den kan bruges. Det er helt fantastisk, og det er jo det, jeg nævnte med datings og så videre. Der er nogle virkelig hyggelige hjørner, som unge mennesker de kan vikse sig i, og som jeg siger, også kigge ud over hele Aarhus og nyde liv. Slap af. Jeg synes, det er praktisk. Marianne, tillykke med Salling Roof Garden. Der var en top, nu der kommet en have. Hvordan får man en idé til at anlægge en have i 28-30 meters højde? Ja, det er jo sådan, altså det ene tager det andet, og vi har egentlig, siden vi åbnede Rooftop, tænkt, vi ville bruge det sidste tredjedel af taget på et eller andet tidspunkt. Og så tror jeg sådan, oven på corona og alle de her nedlukninger og oplukninger, det vi alle sammen har været igennem, hvor vi har gået meget ud i naturen og har er blevet bekræftet i, hvor godt, hvad det gør for os, og hvad det grønne kan. Det var egentlig der, tankerne startede, at det er en have, vi skal lave, og vi skal have et sted til refleksion og tanke og inspiration. Og vi var også sådan ret opsat på, at vi ville lave det lidt anderledes end den oprindelige Rooftop. Så det var der, det startede, og så blev det sådan. Og så sker der jo med sådan noget, så tager man fat i kontakt, eller i arkitekter og andre kloge mennesker, der kan hjælpe ens tanker lidt på vej. Og så til sidst, så endte vi så med det her 1400 kvadratmeter, to niveauer, og både kunst og udkigsforme og grønne haver. Ja.